Hej kæreste fantastiske du, velkommen til ugens nyhedsbrev her i uge 43, 43 på norsk. Jeg har skiftet navn, det gør jeg for min egen skyld, og det kan du høre mere om i den her video, hvorfor jeg har gjort. Jeg er jo selv numerolog blandt andet, så jeg hedder nu Sanne, og for en tid til mit nye efternavn er godkendt, hedder jeg Sanne Filo. Velkommen til. Jeg vil fortælle dig lidt omkring det, der sker, og hvad der er meget, meget vigtigt for dig. For jeg har faktisk et kompliment til mange, mange mennesker. Aldrig har så mange mennesker, som jeg møder overalt, både åbnet sig for mig og deler alt, hvad de har på hjerte. Det, de ikke deler med andre, det svære, det tunge. Og det er jeg taknemmelig for, og det beviser også for mig, at jeg er kommet så langt i min udvikling, at jeg står rent og frit. Og det er de her mange, mange fine mennesker siger til mig, som jeg aldrig har hørt ske i sådan en mængde af fantastiske kvinder især, det er, jeg har ikke haft en nem opvækst. Jeg har været noget forfærdeligt igennem. Det har ikke været nemt at være mig. Det sørgelige er så, at de her mange, mange kvinder siger, men vil du ikke hjælpe mig med min datter eller med min søn? Det kan jeg ikke. Det kunne jeg godt, men det ville være forgæves. For alle børn og unge og voksne mennesker i alle aldre er en gentagelse af dig som voksen. Så som voksen, der både er på vej til at vågne op, er vågnet op, og det gør freaking fucking ondt. Og dig, der har været vågnet op, vågnet længe. Du hjælper dine børn ved at hjælpe dig selv. Jeg har haft mere end snart 6.500-7.000 klienter igennem. Jeg har undervist 10.000vis af mennesker online, og har mange, mange, et par 100.000 videoer, YouTube-visninger. Og jeg ved ikke, hvor mange forældre, der har sagt, vil du ikke nok hjælpe min datter? Nej, jeg vil gerne hjælpe dig, for så hjælper du din datter. Fordi det, du gør for dig, det gør du også for dine børn, uanset hvad alder de har. Mange af os har selvfølgelig oplevet, at vores forældre har sovet, de har været fraværende, de har været lukket, de har været totalt ødelagte som mennesker, og i bund og grund har de selvfølgelig også gjort det bedste, de kunne. Men det, du og jeg også har måttet erkende, som jeg, måske du skal erkende det nu, som jeg har erkendt for mange år siden, som er årsagen til, at jeg gav slip på min familie og valgte mig selv til og livet til, for jeg var ikke i live, hvis ikke jeg havde valgt min familie fra, det lover jeg, det var jeg ikke. Og kæft, det var hårdt, fordi vi var så traumatiserede og ødelagte. Men det, der var, det er, at selvom man siger, ja, mine forældre har gjort det bedste, de kunne, så er der også mange af os, der har oplevet, at vi har måttet erkende, vores forældre kan ikke, og vil heller ikke, aldrig nogensinde vil og kan de forandre sig. Jeg sidder altid med mine fingre, ikke? Jeg sidder altid og tæller. Vores forældre hverken kan eller vil eller skal forandre sig, fordi det er ikke deres opgave, for at du har det godt. Det er kraftedeme noget af en falsk overbevisning. Det er fandme noget af et bedrag at leve i, hvis du tror, at dine forældre kan og vil og skal forandre sig. No fucking way. Det er dit ansvar. Det er dig, der skal tage ansvar for det, der er dig og det, der er dit. Du får det ikke bedre, når du gør din mor eller far forkert og sidder og skyder og siger, at du har været en fucking lortemor. Det er okay at sige det, men du skal ikke komme fra det der, den der tilstand. Lige inden min egen mor forsvandt helt af Alzheimers, så gik jeg en tur med hende, da jeg boede oppe i Hellebæk. Det er mange, mange år siden. Og jeg vidste ikke på det tidspunkt, at hun havde begyndt med Alzheimer's og demens. Det startede med demens, men det vidste jeg ikke noget om, fordi jeg havde altid haft en fraværende mor. Jeg bliver sådan helt rørt. Jeg har altid haft en fraværende mor. En distræt mor, en lukket mor, en distanceret mor, en ligeglad mor. Men var hun ligeglad, eller var hun distanceret, var hun lukket, var hun kølig, var hun traumatiseret? Ikke? Hun var jo bare en gentagelse af det, som hele min familie er kommet med igennem mange generationer. Så det, jeg sagde til hende, det var, da vi gik, kæft mor, du har virkelig fejlet med alle os fire rollinger. Hvor kæft, hvor har du svigtet os. Jeg kunne godt mærke, at hele hendes system var bare et forsvarsberedskab, men jeg kunne bare mærke intuitivt, og der var ingen bebrejdelse, det var bare, det kom lige så fint. Hvor kæft, hvor har du fejlet med alle os unger. Hvor kæft, hvor har du
svigtede os, og hvor vi ødelagte alle sammen. Og så sagde jeg, men jeg ved godt, du har gjort det bedste, du kunne. Og så kunne jeg mærke, at hun slappede af. Men derfra måtte jeg igen give slip på hende, så jeg havde ikke set hende fra 2005 til ca. 2010. Og siden da har jeg ikke set hende, fordi hun har også i det meste af tiden været på et plejehjem, og langt om længe gik hun væk den 12. maj i det her år med Alzheimers. Men jeg har ikke set hende ellers i mange, mange, mange år, fordi hvis ikke jeg havde gjort det, var jeg ikke selv i live, fordi det har været så hårdt at være i den her kritiske, skeptiske, intrigante, forfærdelige familie med så meget intriger og drama og bebrejdelse og alt muligt andet, fordi vi er kommet af så hård en opvækst. Så den der falske overbevisning om, at der er noget i vejen med eksen, der er noget i vejen med min far, der er noget i vejen med min mor, der er noget i vejen med... Må jeg gerne sige noget? Stop dig selv. Verden derude bliver bedre, når vi er tilstrækkeligt mange mennesker, der tager det indre ansvar, der er at tage ansvar for vores lort, vores skygger, vores utilstrækkelighed, vores skam og skyld og forladthed og svigt. Dine forældre går ikke ind og arbejder med dem selv. Hvorfor skulle de gøre det, når de ikke har valgt den her bevidsthedsrejse, der handler om at være vågen? Hvis ikke det var for vores allesammens forældre, så sidder vi ikke i den her verden, hvor den kører, som den gør. Så kan du sige, hvor meget har min far og mor været med til at bidrage til en verden? Jamen, min far var der slagter. Hjemme og udkørende slagter gik ud og bidrog til, at andre mennesker havde kød på bordet, blandt andet. Og fik slagtet deres dyr, ikke? Og min mor var hjemmehjælper og hjalp på den måde en masse mennesker med at leve et godt og værdigt liv. Så alle vores forældre har på hver deres måde bidraget til noget, og det er det, vi i de her år skal se, alt hvad der er foregået fra et højere perspektiv. Men vores forældre kan ikke, vil ikke, de vil ikke komme i stand til det, de vil sjældent vågne op. Og vil heller ikke. Hvorfor skulle de gøre det? De har det jo meget godt, ikke? De har jo den her lidt forskroede forkrakt. Jamen, der er ikke noget vejen. Hvorfor skal vi ændre på noget? Det er også meget maskulin, meget mænd, der siger sådan. Hvorfor skal vi ændre på noget, der virker? Ikke? Hvorfor skal jeg forandre mig, så de hverken kan, vil eller skal? Fordi det er ikke deres opgave. Din opgave er at tage ansvar for det, der er dig og dit. Ja, min søn og min datter gør ikke det. De vil ikke tale med mig. De har det ikke godt. Nej, fordi du har vist dem, at ikke at have det godt er din normale tilstand. Er det sådan, det skal være? Hvad er det for en historie, du bliver ved med at gentage? Der er noget i vejen med andre. Nej, der er noget i vejen med dig. Ikke fordi du er en prut eller en klog, men fordi den måde, du anskuer livet på, er forkert. Aldrig har så mange mennesker været nedbrudt og har slået i stykker, fuldstændig overvældet af deres fortid. Aldrig har så mange mennesker kæmpet og flygtet og været altså kamp, frys og flugt. Og lever uden for dem selv. Aldrig har så mange mennesker, der har været vågnet op, er gået i stå igen. Især også, hvis man har taget vaccinen. Fordi vaccinen får vores celle-DNA til at trække sig sammen. Og tror du ikke på det, så kan du smutte, for det rager mig en høstblomst. Vær intuitiv mentor, shaman, alkemist, krops- og adfærdsforandringsekspert og traumebehandler. Har udviklet hele mit eget spirituelle uddannelsesinstitut og traumaterapeutiske teknikker, jeg underviser i. For mange år siden sagde jeg allerede, at det gør dig syg og lukket ned. Det, du ikke får bearbejdet, det er det, der gør dig syg. Her har vi cancer, her har vi autoimmune sygdomme, hernede under har vi også noget udbrændthed, men i bund og grund handler det om stress. Og hvad forårsager stress? Alt det, der ligger hernede i underbevidstheden, i området mellem navnen og underlivet, det ligger hernede. Der ligger der alle svigtene og traumerne, og vi er vokset op for tidligt med for høje krav. Vi ved ikke, hvad ben vi skal stå på. Vi overkompenserer, overpræsterer, overleverer. Hvis ikke nogen af jer er blevet lukket og trækker jer og jeg vil ikke være i livet. Nej, men vi har fucking selv valgt livet, fordi vi vil være her, fordi vi kan klare det. Fordi vi vil være her, fordi vi kan klare det. Der er ikke nogen mennesker, der er kommet herned, hvis ikke de vil være her. Og heldigvis så hjælper jeg ikke ofre eller meget kritiske eller hårde eller skeptiske mennesker eller mennesker, der sådan sidder og gør andre forkerte, fordi den der i bund og grund er forkert af os. Vi, mange af os, er programmeret til, at vi er forkerte. Vi gør noget forkert. Vi passer ikke ind. Vi må ikke være den, vi er. Indtil vi gør godt nok. Så når vi sidder og gør andre forkerte, så er det fordi, vi selv kommer fra det forkerte sted inde i os selv. Fordi vi dybt nede i vores essens ikke tror på, at vi er nok, har nok, kan nok og må være den og det, vi er. De fire grundlæggende frygtprogrammeringer.
Tony Robbins siger, der er kun tre. Frygten for om jeg er elsket, frygten for om jeg er ønsket, og frygten for om jeg er god nok. Nej. Der er også frygten for, om du må være dig og den, du er ligesom mig. Sensitiv, mærkelig, speciel, dyb, akavet, kajtet, anderledes. Helt din egen på din helt egen fantastiske måde. Hår, ikke? Hår. Man må gerne være forfængelig. Det er okay. Så hvorfor har jeg ringet dig op her i dag? Fordi jeg synes, det er rigtig, rigtig flot, at mange af jer begynder at forstå, fuck, hvor har I løbet stærkt hele livet. Fordi I har løbet væk fra jeres egen skygge. Og så er det nemt at fise over i børnene. Så det var komplimentet, at du er vågnet op, og du godt ved, du må bare ikke stoppe der. Men det er svært at forholde dig til dit eget, så du går over. Men der er noget i vejen med eksen, der er noget med min datter, der er noget med min søn, der er noget med min svigersøn. Så du lever hele tiden herude. Nej, det er det værste, du kan gøre, for du kommer længere og længere væk fra dig selv, imens stressen stiger i dit indre, og først så kommer der en masse skavanker. Der er ikke nogen, der får cancer fra den ene dag til den anden. Der er ikke nogen, der udvikler en autoimmun sygdom fra den ene dag til den anden. Stress er noget, der bygger sig op. På den ene side er stress noget godt, hvor vi også kan udfordre os selv. Vi må bare ikke blive en stresslignende tilstand, for så kommer udbrændtheden, og så kommer autoimmune sygdommene. Det er som sådan en vifte. Og aldrig har verden været mere vendt bunden i vejret. Hård, krævende, hvad var det ord? Uforudsigelig. Så aldrig mere har det været vigtigt for os at være stabile i vores indre og i harmoni og balance, så vi har noget modstandskraft at stå imod med. Så det bedste du kan gøre, det er at tage ansvar for det, der er dig og det, der er dit. I mere end 10 år har jeg delt alt det her med, at det, du ikke forholder dig til, er det, der gør dig syg. Og det er meget nemmere for de fleste kvinder at flygte over i andre, end at gå hjem og tage ansvar for deres eget. Men overordnet set bliver verden først et bedre sted, når vi er tilstrækkeligt mange mennesker, der tager ansvar for det, der er vores herinde. Hvorfor er der krig i verden? Fordi alle verdenslederne har et fucking kæmpe ego. Og det ego, vi er i egobevidstheden. På den ene side er vi i gang med at afvikle egobevidstheden herude i verden. Og vi har i 2 årtier næsten nu, i 2 årtier har vi været på vej ind i den feminine æra, og nu har vi i 2 år og 9 til 10 måneder, 2 år og 10 måneder, næsten 3 år, har vi været fuldstændig i den feminine æra. Og alt, hvad der er maskulin og gammelt og firkantet og rigidt og gammeldags og krævende, det er det, der skal væk i dig og i mig. Og det er det, jeg har brugt de sidste mange år på. At afklæde mig alle mine maskuline skjolde, de krigeriske tendenser, overlevelsesadfærden. Jeg har fjernet mine egne traumer. Men du kan også tro igennem alle de her mange år, at jeg til tider ikke har haft lyst til at leve, fordi et af jeg er meget alene. Men også fordi jeg har nogle evner og kan se og mærke alt. Og jeg kan ikke være sammen med mennesker, der ikke har det godt, fordi det går direkte ind i min krop som reflektor. Jeg mærker alt, hvad der foregår. Det betyder ikke, at jeg sagtens kan være ude blandt mennesker, men det betyder ikke, at det er nogle mennesker, jeg sådan har lyst til at omgås eller udvikle en nær relation til. Fordi de fleste mennesker i dag har en nær relation til alt andet end dem selv. Det er typisk kvinder. De er mere forbundne til deres børn på bekostning af dem selv. For jeg har jo lige forladt min center, ikke? Mere forbundne til deres mand, som de så skubber væk. Den tid, vi står i, det er et stort, stort, stort skifte. Og i det her år har der, som det er nu, ikke været sådan et stort pusterum, energetisk og universelt. På trods af, at Saturn er lige gået, det er godt. Merkur gik ud for noget siden. Pluto gik også ud for noget siden. Og en af mine yndlingsplaner, Jupiter, da jeg selv er Jupiter herinde, han går også ud, og det gør han i dag. Men om 3 dage, så går min fødselsplanet Mars retrograd. Men summa summarum er, at der lige er et pusterum nu, fordi vi også er inde i det, der hedder en eklipsesæson. Og det er ikke, fordi du skal sætte dig ned og læne dig tilbage og sige, åh, pause til mig. Nej, det er fucking der, hvor du skal vågne op indad til at tage det ansvar og sige, okay, nu er det nu. Det er ikke nu, du skal rydde rundt i din lejlighed. Jo, du må gerne begynde at rydde ud og rydde op, for alt, hvad du rydder ud og rydder op i din bolig, kælderen, der er din underbevidsthed, loftet, der er din adgang opad til, også under din seng, ikke? Alt, hvad du rydder op og rydder ud,
gør du også herinde. Hver en skuffe i dit hjem, det er feng shui. Hver en skuffe i dit hjem er en forlængelse af dig og dit. Og jo flere ting du har, desto mere lever du i frygt og i fortiden. Det værste du kan gøre nu, det er at leve i frygt. Leve i fortiden. Og leve uden for dig selv. Det bedste du kan gøre, det er at gøre det, der er godt for dig. Og tage ansvar for det, der er dig og dit. Og et er, at du ved. Men hvad gør du ved det? Ikke? Hvad gør du med alt det, du godt ved? I den her tid og i det her år, aldrig har det været så intensivt. Er du sindssyg, mand? Aldrig har det været så intensivt med 3 total og 20-0-2-2. Lige om lidt, så går vi ind i 2023, og det er et syvtal, og det kommer bare til at gå dybt. Og vi kommer til at mærke på nye og dybere planer, hvad det har betydet for os alle sammen at leve det liv, vi har. Men heller aldrig er der flere mennesker, der via cancer vågner op. Cancer er en opvågning, fordi du for længe har sovet og været gået i stå. Og har lavet stå til. Har sovet, lavet gået i stå og lavet gå til. Men det er også en stressrespons, når vi har stress. Nogle mennesker lever med stress i mange år, indtil canceren hiver dem tilbage og beder dem om at vågne op, eller en eller anden sygdom, eller en eller anden opvågning. Men vi har en skygge på det her år, der har man på alle år og tal, vi numerologer laver de her trekanter. Og aldrig har der været så mange mennesker, der får cancer, og det er en forfærdelig sygdom, og det er så, jeg er så glad for, at der er så mange mennesker, der gør noget og laver de her gala-arrangementer osv. for cancer, som der er brug for at blive forsket mere i. Jeg er ikke sådan en, der siger, at jeg kan helbrede cancer. Det kunne jeg ikke finde på, men jeg har nogle kollegaer, jeg kan sende til, som har et laboratorium, hvor de hjælper med at få vores cellefrekvens op, som er med til at eliminere alt sygdom. Skriv, så skal jeg sende dig et link hertil. Jeg vil bare ringe op til dig i dag og sige, at vi har lige nu et energetisk pusterum. Og det skal du bruge til at få hentet dig hjem. Og få taget det ansvar, der skal til. Yoga kunne godt være en teknik til, at du kommer ned i din krop og begynder at mærke dig selv. For heller aldrig har flere mennesker været væk, så langt væk fra dem selv. Fordi det gør ondt at være i det, der er kommet op til overfladen. Og i det her år, der kommer alt op til overfladen uden undtagelse. Også for mig, der har lavet traumaterapi på mig selv morgen, middag og aften, uafbrudt, jeg ved ikke hvor mange år. Fuck. Mig, der vokser og gror så hurtigt. Jeg udvikler mig så hurtigt, at min krop knap kan følge med, at jeg udvikler mig forbi det ene navn efter det andet. Jeg er ikke en af de der falske guruer og mentorer, der ikke tager min egen medicin og tror, så nu skifter jeg navn, fordi så slipper jeg for at kigge på det der lort, der kommer op. No fucking way, jeg gør det modsatte. Jeg vil være fri, jeg vil trives, jeg vil være sund, jeg vil være rask, jeg vil have det godt. Og det er også min normale tilstand herinde. Jeg kan godt være dybt udfordret i livet, men stadigvæk være i balance i min krop, fordi det er det, vi har brug for. Så din krop er det dyrebareste, du har, og er det, du skal bo i og ære til din dags ende. Men din krop er egentlig ikke din krop. Din krop er en egen selvstændig entity. Du skal lære at kende. Den har sin helt egne stemme, den har sin egen behov, den har sådan nogle mikrober og mitokondrier. Men mange ved ikke, at vi har sådan nogle mikrober inde i kroppen, vi kan tale til, så du kan sige til dine mikrober bag øjnene eller højt, tak mine mikrober, for de hjælper mig med at øge min sundhedstilstand. Tak mine mikrober, fordi I hjælper mig med at gå i forvejen og kalde det ind, jeg har brug for. Tak mine mikrober, fordi I øger min cellefrekvens. Så kan du også tale til din lever, til din skjoldbruskkirtel, til dit hjerte, de fire smukke hjertekamre. Verden er fuld af magi. Livet er fuld af magi. Du er fucking mirakuløs. Hvis du vidste, hvad din krop var i stand til, hvor meget blod herover, hvor meget blod, der bliver pumpet ud i din krop hele tiden. Du har en sinuspumpe, der pumper af sig selv, forbundet til det universelle flow. Du har en thymuskirtel her, som i fortiden var vores tredje øje, men som også er det for os, der har fået den nye aura. Så har vi vores tredje øje, vores universelle chakra lige her, vi er forbundet til universet. Jeg er behandlernes behandler og mesternes mester igennem 16 år. Og uanset om du behandler, nu tager vi den kategori bagefter. Jeg er ikke en, der tilbyder en session til mine klienter. Det kan jeg ikke stå indenfor. Og selvom behandlerne og selvstændige er min primære målgruppe, så kan du stadigvæk komme til hos mig. Du kan tage og investere i et online forløb hos mig, hvor jeg hjælper dig med dine kropstraumer, hjælper dig med at forstå dig selv, og hvor du downloader en masse værktøjer til at blive din egen kropsbehandler og kropsmester og klærvariant herinde til. Og så kan jeg sideløbende supplere med nogle sessioner. Men sessionerne er normalt forbehold til alle behandlerne, men stadigvæk ikke kun én. Jeg kan ikke stå indenfor kun at give dig én behandling. Det vil være penge ud af vinduet. Det kan slet ikke stå indenfor.
Så hvis du har lyst og vil videre, 1. Hvis du vil have det godt, og du er ambitiøs omkring det, og ved, at nu det er nu, så kan du booke en gratis 30-minutters afklarende samtale omkring, er vi et match, kan jeg hjælpe dig, hvad har du brug for, fordi jeg har også forskellige online-kurser. Det kan være, at du lige skal starte i det små, og ikke med et 3-måneders online-forløb. Men uanset hvad, så kan du booke et online-forløb og få sessioner med. Herover er det til behandlerne. Der har jeg iværksætterforløb. Jeg har min egen behandleruddannelse. På 14 uger kan du være uddannet behandler online, og så slutter det af med et 5-dages retreat i cirka maj, juni måned 2023. Det starter op i februar. Efter 6 uger kan du gå i gang med at behandle. Du sidder faktisk bare sådan her på en brik, så holder dine klienter. Og det, der så er meget unikt ved min behandleruddannelse til ny aura- og kropsenergiformidler, hvor du også hjælper voksne mennesker med at komme op og matche de unges frekvens og vibration. Det er ikke nok med, at det løber online, men du kommer ikke til at bruge dig selv eller noget som helst af din energi, når du bliver uddannet behandler hos mig. Uanset om du kan sagtens være behandler før, så vil min behandlingsteknik hjælpe dig med at forene alt, hvad du kan. Men samtidig er det også et 3 måneders dybdegående traumebehandler mentorforløb. Hos mig bliver du ikke uddannet i at være behandler herude. Du bliver uddannet i at blive din egen dygtigste behandler. Det er det, der er det allervigtigste. Masser af behandlere og behandlere på andres vegne, men har aldrig været i deres eget liv. Det er meget tydeligt i de her år, hvor mange der er kommet væk fra dem selv og ikke tager hånd om dem selv. Så hos mig bliver du uddannet i at være din egen behandler og mester. Også klærvariant. Jeg styrker også jeres klærvariante evner. Så har du lyst, uanset hvilken kategori. Du vil bare gerne have det godt. Du vil hjælpe dine børn med at hjælpe dig selv, og du behandler dig selvstændig. Book tid hos mig. En gratis 30-minutters afklarende samtale. Jeg glæder mig til at lære dig at kende. Og tak fordi du fulgte med i dag. Namaste. God weekend.